Hej, jeg blev indlagt på hospitalet for Diabetesforeningen No Funds, og vi vil gerne vise jer, hvordan man laver noget slim. Så derfor går jeg lige hen til min store bror. Højser. Okay, det er vigtigt, at man skal... Vi hælder lige det her papir. Godt, okay. Det er vigtigt, at du skal have en skål. Så skal vi bruge noget lim. Så hælder vi det ned. Okay. Så tager man den her lim, og så er det vigtigt, at man lige piller det her af. Eller der var ikke noget her. Og så skal vi hælde det ned i der. Så er det vigtigt, så tager man skål. Og åbner limen. Ja. Og hælder. Og hælder så meget lim ned, så stort. Eller du kan lave slim, så stort det her. Så tager vi kontaktlinsevæske. Ja, og til det er det meget, meget vigtigt, at vi ikke tager for lidt, for så kan den godt blive for slimet. Så er det vigtigt, at vi tager den her. Så tager vi den her, så er det vigtigt, at vi har en ske. Så hælder vi det ned i skeen, og så putter vi det ned i. Ja. Og så bagefter skal vi... Her har vi en slim. Det var fra vores anden forsøg. Og så er det vigtigt, at du tager den her frugtfarve. Og vi har lige valgt sort. Ja. Så hælder vi den ned i her. Det glemte jeg næsten. Og så er det vigtigt, at du hælder det ned i. Og du skal have sådan en her. Så begynder du at røre det rundt. Kan du lige vise den det? Godt. Efter den så er blevet lavet ordentligt, så skal vi putte noget farve i. Det er vigtigt at huske at komme farven i sammen med limet, og ikke efter det, fordi så bliver det rigtig besværligt at blande det sammen. Så skal vi have nogle pensler. Ja. Ja. Og så er det næsten klart. Nu mangler vi bare at lægge det ud på bordet og give farve. Jeg har lagt en pensel der. Så lægger vi den på bordet. som er vigtigt, hvis det er lidt klistret, når du har blandet cirka 1-2 minutter. Så gør vi det helt fladt og lægger det her. Så skal du lige gøre sådan her. Vi gør det helt fladt og lægger det der. Og det er meget vigtigt, at du husker at sådan en her på 25 ml. 25,5 ml, at du har noget stuetemperaturvand. Og så skal du også have en bøtte, så du altid kan putte din slim i. Og så tager du så det her og slimen, ikke? Så hælder du det ned i skålen, som vi havde med tidligere. Og så kommer du slimen derned, og så begynder du lige at blande det sammen, slim og vandet. Og så når du har gjort det lidt, så tager du det op og gør og leger med det, indtil det har samlet sig sådan, og det bliver godt. Og når det så er færdigt, så kan du så komme de farver, du gerne vil have. Så lad os putte farverne i. Den skal lige nå at samle sig. Så tager jeg noget orange. Det er vigtigt, at man bruger 3 eller sådan nogle minutter på det. Fordi jeg kom ikke så meget vand i. Og så tager du så blander det væk. Så det er vigtigt, at du tager og blander det rigtig godt.
sådan her. Så kan du godt det lægge så det er på klar. bordet. Så lægger han det helt fladt på bordet. Ja, det gør jeg. Den er lidt klistret. 2 sekunder. Jeg har ikke kommet nok. Ja. 2 sekunder. Sådan. Jeg har glemt at komme nok kontaktlinsevæske i. Så tager vi noget kontaktlinsevæske. Og det er meget vigtigt. Vent lige 2 sekunder. Du kan bare fortsætte. Ja, det er meget vigtigt, at det bliver blandet ordentligt rundt. Og skriv ned i kommentaren, hvor I har været i jeres sommerferie. Det vil vi blive rigtig glade for. Og pakken, hvor du får det i, hedder Crazy Slime. Ja. Så lægger du så slimen ned på bordet. Sådan her. Godt. Så skal vi have lidt orange farve. Sekunder. Sådan. Jeg har fået det af mine fingre. Sådan. Så skal vi lave nogle par striber Med farve. med forskellige farver. Så skal vi bare forme den til, så det er, at den får farver. Den blå, som vi har lavet, den er også puttet farver i. Så skal vi lige til at folde den sammen. Men det kan godt være, at den er lidt klistret, hvis du har puttet for meget i din slime. Eller hvis, når du har kommet maling, så skal du ikke undre dig over, hvorfor den er så klistret og sådan noget. Det er fordi, den lige skal nå at samle sig, efter du har kommet det her vand i. Eller lige. Ej, nu har jeg helt glemt maling. Ui, ui. Og så har den fået sådan en mere blålig farve i det. Hvis I kan se det. Godt. Og så gør man det så det samme, hvis man synes, der ikke helt er nok farve i, som vi mangler noget farve. Så jeg vil gerne have min slime lidt bedre. Man skal passe på med ikke at komme for meget blå i, fordi den er jo sort, og så må man ikke komme hvid i, fordi så bliver den grå. Fordi den er også meget kraftig. Så rent faktisk vil det være bedst at putte orange, gul, lyserød og hvid i. Det er bedst. To sekunder. Og det var så den færdige slim. Og der er lige en ting, vi har glemt at sige, man har brug for. Man har brug for sådan en her bøtte, som jeg lige må hente. Fordi der er Tusind tak, fordi I gad at følge med. Vi håber, I har det rigtig dejligt. Og for guds skyld, ja, så lad være med at ønske for diabetes. Ja, mig og Nora har prøvet det.
Det er ikke sjovt. Vi har det stadigvæk. Man kan ikke blive helbredt for det. Eller, Nej. Det kan man, hvis man får ny booster. Jeg har en eller anden ting på maven, som de kan sprøjte til insulin. Ja, nu har jeg en eller anden på armen og jeg på benet. Ej, jeg har en på hver arm. Det glemte jeg lige. Så har han også en der. Og så har jeg en, hvor man kan sprøjte ind i. Så sprøjter man ind i det lille rør. Der hvor vinduet sidder, det er der hvor den er inde i huden. Nå, men tusind tak fordi I gad at se med. Vi håber I har det rigtig godt.